Markus, det har succesen, at ægerne efter bakker han der lidt meget arbejde gørs. Punktum. Jo, så har de fået det nye sit varer. Så de ser op på lækker i delikatessen. Hvis det er sådan, så vil jeg have burgerrykker og alt slags unæmest. Jo, og det skal gerne ligge til halv pris, men jeg tror, så det ligger ude ved hele dagen, for det er ferskt på læk. Så sælger de af kaffe, de skal gerne på pålægget. Lidt jeg kold for sig selv, da det er halv pris, det ser meget søtte som det andre. Så er det ikke vores dag, og du er på vejen. Så er det ikke tak, man kan tøre indom der på helge, så rækker du det før alle de andre år kommer, før også kommer på matvarehandlinger. Bare ikke ville nævne det, Margrethe. Ja, med snakkes. Punktum. Over og ud.